skal ned og besøge en gammel dobbeltkarbonier, som troede om I vil. Så ligger den faktisk her nede under den her garage her. Hold op. Det. Wow. Okay, hvor er han henne? Han er lige derhen. Nå, du har fået lov. Ja. Det er eddermame en stejl trappe, hva'? Ja, den går bagløs. Ja, det tror jeg også, jeg gør. Hold da kæft, nej, det er så spændende ud det her. Er det ikke? Ej, den er fantastisk. Nej, det virker ikke. Nå, men så er det godt, jeg havde det. Så er det godt, du havde dit eget med, ja. Men det har jeg vendt mig til, at man skal tage alle sammen, så. Du har været så mange gange. Nej, du kan sagtens. Jeg kan godt hjælpe dig, Peter. Jeg ved godt, du har lidt problemer med trapper. Men Peter, vi gør lige det, vi filmer først, og så får vi dig lidt bag. Kan vi se sådan? Så er vi fordelt arbejde. Ja. Øj. Ja, den er stejl, men det er sådan nogle altid, og de er også snævre. Men det er jo en del af det. Ja, det kunne man godt gøre, men det er besværligt. Øj, det her, det er helt enormt. Det er fuldstændig ligesom på billedet. Ja, det er det, ja. Ja. Jamen, jeg undskyld, men jeg har altså mere krog lidt over, når jeg ser sådan noget, ikke? Det er hovedet. Øj. Jeg kan også sige, at det er ikke et sted, du færdes hver dag. Nej, det er ikke. Med edderkopsving og så videre. Hold da op, den er stor. Den er også rigtig fået lidt blymyndende på døren her. Ja, masser af edderkopspind. Jeg er også ved at få det værste spind ud af munden. Prøv at se, Peter, der er en trappe herhenne. Men tror ikke, den fører op igen? Ja, det kan du kunne sagtens sige. Ja. Det er ikke sådan bare lige at komme ind, skulle jeg lige så sige. Du må arbejde dig selv. Okay, der må jo være en eller anden bevæbning her. Hvad? Det er ikke til at sige, hvad der har været, vel? Der har været en opgang her, eller hvad? Nej, det har ikke været en opgang. Jeg vil tro, det har været altså, til noget skyldse en eller anden art. Det er jo ikke nogen, der er det.
Der har vi en skydeskår her, som har så rustet fast. Og her er også et skydeskår, hvor man nu har sat en plade på. Igen til jordoverfladen. Vi er jo langt under jorden, lige. Jeg kan også stykke under jorden i øjeblikket. Ja, ja, men det er den del af det. Skal lige have indgangen igen her. Kan folk jo gøre, at vi tager ud besøg? Nej, det er jo smart. Det er rigtig, rigtig smart. Ja, det jeg skal straks ind på Facebook her i aften og se jeres side. Jamen, det lyder godt. Så kan man blive venner med jer. Ja, sagtens. Ja, nu, hvad hedder det, grunden til, at vi bruger Facebook, det er meget, meget simpelt. Det er fordi...